Ja, så er det stadig bag med dig. Kom bagved, Dupont! Har du lige min paraply, Mads? Ja. Kæft, er det god! Kylle Bækgaard! Nej. Fuck, det er vigtigt. Det er vigtigt. Der... Simon, det der... Hej Frank. Hvad er det? Det er værdsløst. Det bliver bare ikke det, man hovedet.
Kom på den, Jukke! Kom på den, Jukke! Kom på den, Jukke! Kom på den! Ind foran ham! Ind foran ham! Ind foran ham! Ind foran ham! Alene! Skub det lidt, Mini! Øj! Kom, Jonge! Nej, forlæng! Hvorfor tager han ikke det? Kom med! Alene. Skråt ind i feltet! Videre. Det er sgu okay, Simon. Alene. Oj! Hvad er det? Står vi lige at sige undskyld? Vesterfris! Du er det færdigt. Sådan! Oj! Ro på! Rolig! Foster. Nej! Han tager mig offside på. Ej, hvor er det godt spillet! Hold igen, Junge! Ja, Markus. Ej, det er stærk lavet, mand. Sådan! Jamen sidste gang, når en der gjorde det, så scorede de sgu da. Ja! Sådan! Kom, kom! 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 Kom, kom!